Jeg hedder Malte, og det er mig, der ejer E-Baren. E-Baren, det er et eksklusivt cocktail catering selskab, hvor vi laver barløsninger til alle livets fester. Vi har også en utrolig charmerende cocktailvogn. Vi gør os rigtig umage inde hos os med, at kvalitet og visualitet det ligesom spiller sammen, og der er en rød tråd igennem det. Vi friskpresser vores juice på rigtige frugter, rigtig kaffe til vores espresso martini, og vores bar det står altid knivskarpt med masser af lækre frugter, altså passionsfrugter, marings, og så det både er en fryd rent smagsmæssigt, men også en fryd for det. Jeg har et team bestående af utrolig dygtige bartendere, som ved, hvad de snakker om og ved, hvad de laver. Og det, jeg vil sige, jeg er mest stolt af ved min forretning, det er, at vi har så mange kunder, der tilkendegiver, at vi var faktisk mere end en barløsning. At vi ligesom var en helhedsoplevelse, og vi blev sådan et samlingspunkt for deres fest.